Kasper Nørgaard, på lørdag, der hedder det Klitten i C3's første træningskamp. Det var ikke lige frem et hold, I havde den store held med sidste år, tabte begge kampe. Hvad forventer du opgave? Nå, men jeg forventer egentlig, at vi ser stærke ud nu her til opvarmning, eller til opstart her. Og vi har fået en masse nye unge mennesker, som har fyldt energi, så de gamle vi slap lidt af ned bagi. Og så forventer jeg egentlig, at vi vinder. Det skal vi. Hvad bliver din egen fokuspunkt i sådan en kamp? Jamen, jeg skal prøve, som jeg kan lukke af nede bagi. Jeg synes, det gik stærkt sidste år i den sidste halvdel af sæsonen, hvor jeg rykkede ned som værste mand. Og der synes jeg egentlig, at jeg klarede det egentlig okay. Så det skal jeg arbejde videre på, tror jeg. Det er vel op egentlig, hva'? Hvad skal der være fokus på frem mod året? Du vil sige 3 i år. Hvad er planen? Hvad er dit eget personlige mål for sæsonen, hellere sige? Jamen, først og fremmest så tror jeg godt, jeg vil have en succesrig opstart. Jeg skal ikke begynde at tage et oprykning nu, har alt muligt gejl, men jeg vil ikke gerne, at vi starter godt ud. Det har vi ikke lige været så gode til i sidste sæson, så det kunne være fint med nogle point på konto til at starte med. Tak skal du have. Selv tak.